I hjertet af Nordjylland, hvor innovationen gerne flugter med bæredygtighed, ligger der et banebrydende initiativ klar til at forme fremtidens energiproduktion. Fjord PTX vil som et af Skandinaviens største Power-to-X-anlæg ikke kun bringe bæredygtighed til Nordjylland i en skala, vi aldrig har set før, men også spille en signifikant rolle i Danmarks og Europas grønne ambitioner frem mod 2050. I SIP der udvikler vi grønne energiprojekter over hele verden. Vi udvikler også det, vi kalder Power-to-X-projekter. Og det er projekter, hvor vi hjælper forskellige industrier med at blive dekarboniseret. Det kan være stålindustri, det kan være den kemiske industri, det kan være shippingindustri. Et af de allermest spændende projekter, vi arbejder på, det hedder Fjord, og det ligger her i Aalborg. Og det er et projekt, hvor vi vil producere grønt flybrændstof og altså hjælpe med at dekarbonisere flyindustri. I Aalborg Kommune har vi ambitionen om at blive Europas grønne hovedstad. Derfor er vi rigtig glade for, at Fjord PTX kommer lige præcis her til Aalborg og til Nordjylland. Vi vil nemlig sætte endnu mere gang i den grønne omstilling, skabe flere jobs og investere kraftigt i fremtiden. Our Fjord project is one of the largest of its kind in Europe. It aims at producing synthetic fuel through three key elements readily available in North Jutland: water, renewable electricity, and CO2 from a nearby waste-to-energy plant. Hos Nordværk har vi en ambition om at være førende inden for klimavenlige løsninger på affalds- og energiområdet. Vi er rigtig glade for, at CO2 fra vores energianlæg kan udnyttes til fremtidens brændstoffer. På den måde vil vi kunne nedbringe CO2-aftrykket væsentligt fra affaldshåndteringen i Nordjylland. I Jammerbugt Kommune bidrager vi i høj grad til den grønne omstilling, blandt andet via vedvarende energi som sol, vind og biogas. Som medejer af Nordværk er vi utrolig stolte over, at CO2'en herfra kan genanvendes af Fjord PTX til den grønne luftfart. Her i Aalborg Forsyning er vi rigtig glade og stolte over samarbejdet med SIP om at etablere Fjord Power-to-X. Vi er rigtig begejstrede af projektet, fordi det er både godt for den grønne omstilling, det er godt for klimaet, det er godt for forbrugerne, og det er godt for udviklingen her i Norges Park. Fjord PTX det er et ambitiøst projekt i forhold til at sikre grøn omstilling i Nordjylland. Med et innovativt syn på, hvordan vi omdanner affald til ressourcer, der bringer det os allerforrest i rækken, når det handler om at være en region, der sikrer den grønne omstilling både til glæde for os og til kommende generationer. Fjord PTX er et levende bevis på, hvordan samarbejde mellem sektorer kan være med til at skabe bæredygtige løsninger og en grønnere fremtid i vores region ved at udnytte ressourcerne effektivt. Vi i Aalborg Lufthavn er i den grad dedikeret til den grønne omstilling. Som lufthavn påregner vi at være net zero allerede i 2025 med en masse tiltag, der er initieret. Nu står luftfarten på tur. Med de krav, som statsministeren har meldt ud allerede her i 2025 med første grøn indrigsrute, jamen så vil der være et behov for at kunne fremskaffe ESAF. Luftfartsindustrien er ansvarlig for en signifikant del af verdens CO2-udledninger. I EU og i særdeleshed i Danmark vil myndighederne og luftfartsindustrien gerne vise, at der er en bæredygtig vej frem. Og vi synes, det er passende at starte med Fjord-projektet lige her i Aalborg. Velkommen til Fjord. Et banebrydende projekt, der vil bidrage til en bedre, renere og mere bæredygtig fremtid for den nordjyske region.